det rigtigt, at du kan rappe? Jeg kan break en lille freestyle om min bil. Hører du altid R. Kelly, når du skal have en erotisk aften? Det kan jeg sagtens finde på. Og smide noget R. Kelly, noget gammel R. Kelly 12 play. Hvordan hjælper R. Kelly dig sådan en aften? Det giver selvfølgelig en god stemning. Stille og rolig, mellow stemning. Kommer godt humør. Skal et glas vin ved siden af. Hvem har så truppens sløjeste musiksmag? Uffe Bæk. Jeg ved ikke, om han har dårlig musiksmag, men han er ikke den bedste til at, ligesom at føle viben altid, når man kommer ind klokken 8-9 om morgenen, og så han spiller techno. Så jeg vil nok sige Uffe. Han er den dårligste DJ i hvert fald. Hvem har Superligaens flotteste kæreste? Det må være mig. Udover din egen, hvem har Superligaens flotteste kæreste? Det ved jeg ikke. Det har jeg ikke rigtig lagt mærke til. Jeg går ikke og kigger på de andre folks kærester.